velkommen til en ny episode af Brug din tablet. Jeg sidder tit på min store computer og kopierer, og jeg har et program, hvor jeg kan gemme det. Det, som jeg har opdaget, det er, at der findes også et program som det her, der hedder Copyit, som man kan bruge på sin iPad. Jeg har installeret det, og nu går jeg ind, og jeg går ned i Danmarks Radio, og der finder jeg et billede. Jeg trykker på billedet, og så trykker jeg på kopi. Og så swiper jeg lige op i bunden, og så går jeg over på det her nye program, jeg har installeret. Og der går et lille stykke tid. iPad'en er åbenbart ikke så hurtig. Og vupti, så kommer billedet ind. Jeg går tilbage, og nu går jeg ned og vælger noget tekst. Og normalt, når man bruger kopi, så gemmer den jo kun én ting. Men det, jeg viser her, det er, at jeg kan gemme flere ting. Jeg markerer et stykke tekst. Og jeg har trykket på kopi, og der går et lille stykke tid, og så kommer teksten ind i mit nye program, der hedder Copyit. Jeg prøver en gang til. Og jeg går lige hen et andet sted på Danmarks Radio. Og jeg går ned og kigger på noget tekst. Jeg markerer teksten, og så trykker jeg på kopi. Og så går jeg over til programmet Copyit, og der kommer det så ind. Og det man kan se her, det er, at nu har jeg gemt flere ting. Ja, jeg går også lige ind i min mail, og der går jeg ned i en mail, jeg har fået, og tænker, åh, den er god, den her, den har jeg brug for at sende til nogen. Og jeg holder fingeren på billedet, og trykker på kopi, og billedet bliver kopieret. Så det, der sker her, det er, at over i programmet Copyit, der samler den alle de ting op, som jeg kopierer. Hvis jeg vil gøre nogle ting, som den ikke kan, så vil den opgradere, og så koster den noget, og det har jeg jo ikke tænkt mig, så jeg viser kun den gratis version. Nu trykker jeg på del-knappen, og det gør jeg så, mens jeg er inde på det sidste billede, jeg har taget, og så sender jeg det til mig selv. Og det man altså kan, det er, at man kan samle alle de ting, man kopierer, og så kan man distribuere dem ud på forskellige ting. Og nu viser jeg så, hvordan det ser ud, når man sender dem på en mail. Nu tager jeg vores jakke, og hende putter jeg så ind i en note, fordi den vil jeg gerne skrive videre på. Og vi kan lige prøve at gå ind i note, og så se, at jeg har to noter. Jeg klikker på den ene, og det er så den her note, og der kan jeg så skrive videre på. Så det, det viser her, det er, at nu rytter jeg lidt op på det, det er, at man kan kopiere og så samle det i en liste. Og hvis man vil opgradere for 25 kroner, så har man altså mulighed for at få en liste ud, ellers må man gøre sådan som jeg, tager dem en efter en. Nu prøver jeg at gå ind i en anden mail, som jeg får noget fra Flipboard. Og jeg tænkte, lad mig se, hvad jeg kan gøre her. Og der er et flot billede, som jeg kunne tænke mig at bruge privat. Man kan jo ikke tage billederne og bruge dem til kommercielle ting. Jeg holder min finger på det, der kommer op, og den siger kopi. Jeg trykker på kopi, og jeg venter, og stille og roligt kommer billedet over i det her program, Copyit. Man kan mange forskellige ting. Det jeg egentlig bare vil vise, det er, at man kan samle alle de ting, man kopierer, og heroverfra kan man så flytte dem hen de steder, man gerne vil. Det, der er smart ved det her program, det er, at hvis man offrer, jeg tror det er 68 kroner, så kan man også få det på sin Mac-computer i hvert fald. Og når man har det på sin Mac-computer, så vil de ting, som der bliver kopieret, blive synkroniseret mellem iPad'en og Mac'en. Og det vil jo så sige, at alt hvad jeg sidder og kopierer på min Mac, kan jeg så få fat i på min iPad og på samme måde den anden vej.
Og som sagt kan man opgradere denne her, det koster 25 kroner på iPad'en, og så kan den nogle flere funktioner. Men jeg har nu bare vist den gratis version, og umiddelbart så synes jeg, det ser ganske fornuftigt ud. Det er i hvert fald en ting, jeg tit har brug for, og været meget irriteret over, at jeg har kopieret noget, og så er jeg kommet til at kopiere noget igen, og så skulle jeg have fat i det, jeg kopierede lige før, og det kunne jeg ikke få, men det kan du altså få med det her program. Så det er et program, jeg har fundet, og måske er der andre, der kan det samme, men i hvert fald copy it er gratis og kan lige præcis de ting, jeg gerne vil have.